Jeg skal nu vise jer, hvordan I kan lave en mappe i Dropbox, som I kan dele med en lærer. Det kunne for eksempel være, hvis I skulle lave en aflevering. Det kunne også være, hvis som for eksempel i idræt, at man skal lave en logbog, som læreren løbende kan se. Som I ser her, så er der en mappe, der hedder 2. U idræt. Det kunne være den, du havde i din egen Dropbox. Inde i den mappe vil vi så lave en ny mappe. Så skal jeg lige have den frem. Vi har nu fået åbnet 2. U idræt. I den mappe laver du så en ny mappe. Og den mappe kalder du logbog. Og så dit navn, og nu i det tilfælde så er det Lone. Så har jeg lavet en ny folder. I den folder lægger jeg så min logbog. Og det vil sige, der laver jeg så et dokument. Jeg kan uploade et, jeg har liggende. Og så lige om jeg har en logbog liggende her. Jeg har en, der hedder logbog herhenne i maj. Og inde i den, der har jeg for eksempel længdespring. Så vi prøver at tage en der. Så ligger der min logbog der. Så skal jeg lige tilbage til mine filer her. Nu idræt. Og den der logbog, den skal jeg lige have delt. Og det gør jeg ved at trykke. Og så kan I se, så er der et link. Og den link, den sender I så til mig. Og jeg hedder lg-nycat-gym.dk. Og så kan I se, så ser vi send. Og så betyder det, at jeg som lærer kan gå ind og kigge i jeres logbog. Og det er den mappe, jeg har adgang til, og intet andet. Så den, der hedder logbog og jeres navn, det er den, som jeg sådan set kan se. Jeg kan så lægge dokumenter op, skrive kommentarer til osv. Og så kan I se det inden, når I går ind og kigger på jeres egen logbog. Held og lykke med det.